Så flisen den kører hen for enden, ja. Så kører den med et barn op her. Fredag eftermiddag besøgte Moderaternes spidskandidat til Europaparlamentet, Stine Bosse, Forsyning Helsingør. Du har lyst til at være sådan en lille dør deroppe. Ja. Du går op og kigger ind i kæden. Her fik hun med egne øjne lov til at se, hvordan nedlægningen af fjernvarmerør foregår og høre fjernvarmens historie. Stine, hvordan har det været at besøge Forsyning Helsingør i dag? Det har været super dejligt. Altså, jeg bor jo her i byen og kører forbi næsten hver dag. Og det at komme ind og se anlægget er meget, meget imponerende. Dejlige mennesker. Og så er det at blive bekræftet i, altså vi har jo faktisk noget her, som er super vigtigt for grøn omstilling og som faktisk også kan noget. Nu når du har været rundt på Forsyning Helsingør hele fredag eftermiddag, hvad tager du med herfra, hvis du bliver valgt ind i parlamentet? Jamen jeg tager jo med herfra, at det at opvarme byer, der er den her teknologi og den her måde at gøre det på jo altså enestående og sådan enkel i virkeligheden, ikke særlig kompliceret, men jo altså også noget, der virkelig kan bidrage, fordi det er jo overskudsvarme, vi taler om. Det er bio kan også noget i den her sammenhæng. Det kunne være alle mulige andre former, så det skal jo bare ind i det her grid, som er så vigtigt, at vi får bygget. Så jeg synes, jeg får med, at her er en teknologi. Her er i øvrigt også danske virksomheder, som er stærke leverandører ind i den her teknologi. Så det skal vi se, om ikke vi kan få endnu flere. Det er jo også i Europa, men vi skal nok have endnu flere til at tænke de tanker.